velkommen til min video. I dag der vil jeg æde sådan en kiks med chokoladesauce på. Jeg glæder mig ikke, og så alligevel så meget. Så nu vil jeg smage den. Fucked up shit. Jeg skal æde den hele, den smager ikke godt. Op med hovedet, man kan ikke se dit ansigt, hvad kan ske den. Det smager fucking dårligt, det her lort. Fuck er det her for noget lort? Nej. Smager det klart? Fuck er det her for noget lort? Ad. Ikke anbefaler at spise der. Chokoladesauce, jeg tror den er for gammel eller sådan noget. Jeg kan ikke klare det, folkens. Jeg kan ikke klare det. Sådan der. Fuck, det er klamt. Lad være med at spise det. Det var bare lige den lille video. Så meget næste gang. Sluk den.